Så umiddelbart vil jeg sige, den kører. Godt, vi kører! Sådan! Hold op, der var slet ikke ender. Den stod der ikke først. Så, vi kører! Hej, jeg hedder Revy, og hold nu op. Jeg hedder Susie, og så fokus. Det er mig fra Saltholms Øs Revyen, og yes, I know. Så ja, jeg bliver afholdt auditions, og ja, jeg vil sige, niveauet var ikke helt det var herovre. Så jeg vil, ja, de nåede mig simpelthen ikke til sovneholderen. Det skal godt sige, som det er. Ja. Så jeg har sagt til dem, I er fritstillet ud til nye veje. Så så tænker jeg kunne sende den videre, og ligesom med tekster, så bliver rundt og du ved ikke også. Så ja, nu får I mig i hvert fald her, og selv tak. Good luck. Ja, ikke? Tak, selv tak. Ja. Kan vide, om man trykker på det. Det må være den her. Der også. Ja, jeg hedder Dutti, og jeg elsker at læse digte op under vand. Det kommer her. Ej, stop! Du var i gruppene! Ej, men bare roligt! Jeg kan først hjælpe. Jeg kan det hele. Både mund og luft. Ja, du er en af dem fra Benny Andersen, ikke? Den lille grimme ælling. Jeg kan drikke en liter sødmælk med sukker på 5 minutter. Er der nogen, der skyder? Hvor var den da? Jeg hedder Biver Lund, og jeg elsker at synge, og især Bamses Venner. Jeg kan synge med hovedet under armen. I en lille båd, der gynger, Meget spændende musik, synes jeg egentlig. Ej, hallo, sover du? Ej, hallo. Du kan ikke sove herinde. Det er altså en audition. Jeg ved ikke, hvordan jeg får det her angstanfald, men det her, det kunne godt være sådan noget, tror jeg, der på vej. Træk vejret. Susie, kom nu, træk vejret. Ved du hvad, jeg spiller det hele selv. Det er jo helt galt, det her.